Velkommen til Lejeland. Hej. Nå, det vi skal, det er, at jeg har fundet et rum. Og så har jeg taget nogle pakker, som jeg har ind. Og jeg har lige lavet lidt, hvor jeg havde puttet nogle godbidder op på den her papkasse, og nu gik jeg lige ud og hentede nogle flere. Og hvad går lejen ud på? Jamen, den går bare ud på at bruge kroppen. Ikke også? Jo, den går ud på at bruge kroppen og tør bevæge sig på forskellige materialer. Det er det, de går ud på. Ikke også? Jo. Og man kan sige, noget, der kan være lidt utydeligt i den her lille leg, det er jo, at hvis der er nogen, der er mere sultne end andre, eller bedre kan lide det mad, jeg tilbyder her, at man kan rende rundt og finde, så kan det se ud som om, at de er mere modige. Og det har jeg lagt mærke til, at ham den lyse, som går hernede ved siden af mig, han er umiddelbart mere interesseret i mig, end i maden lige nu. Selvom man skulle tro, at han var meget interesseret i maden, fordi han virker lidt stor. Husk, kig på vægten. Han er ikke større end de andre. Så jeg tror ikke, sætter mig på dig. Men han er ikke så vild med mad lige nu. Nu skal jeg lige passe lidt på den, for der er langt ned deroppefra. Ikke også? Jo. Det er lysergrøn dreng, og absolut også den modigste dreng i kullet. Han må gerne gå ned der. Ja, det var godt. Så gik du ned rigtig meget. Det var godt. Ja. Og så, drengen her, nu sætter jeg ham lige op, så I kan se ham. Han er faktisk super modig. Han har ikke nogen problemer overhovedet med at gå rundt på de her kasser her. I hvert fald den kasse, jeg havde inde før, som han står på nu. Han har ingen problemer i at gå rundt med det, men det der med maden. Nu har jeg lagt maden lige foran næsen på ham. Det er ikke lige hans favorit, jeg ved ikke hvorfor. Men I kan se, at ja, han går efter det, men ikke voldsomt. Det kan også være, at han bare lige skal have smag for det her. Så I kan se, at han forlader maden, den ligger stadigvæk heroppe. Det har ikke hans store interesse. Måske er han bare kredsen i dag, who knows. Det er ikke noget, jeg har lagt mærke til. Han spiser i hvert fald godt af det mad, han normalt får serveret. Så hvad er det for noget mad? Hvad er det for noget mad, jeg tilbyder dem her? Det er bare sådan en pølse fra Alpha Spirit, tror jeg det var. Ikke også? Jo, det var sådan en pølse fra Alpha Spirit med alt muligt proteinkød i. Og det er lækkert, som man kan bruge som godbidder. Og det er helt blødt, fordi det er bare sådan en pølse, jeg har skåret ud i små stykker. Ikke også? Og Alpha Spirit er altså mærket. Ikke også? Jo. Men betyder det så, at ham den lys her, at lyserblå, som han også hedder, at han altid er den mest kærlige imødekommende? Nej. Det er bare fordi lige nu, der gider han ikke at snakke om mad særlig meget. Og derfor så virker det som om, at han er meget, meget mere kærlig opsøgende end alle de andre. Det er han ikke. Men han er måske en af de mest kærlige opsøgende. Men ikke at forskellen er kæmpe i det her guld her. Er I god til det? Er I det? Er det ikke bare skidespændende? Ja, det er skidespændende, ikke også, lysergrøn? Ja, det er så skidespændende. Ikke også? Ja, skal vi lige lave noget nyt? Så kan vi måske vende den her sådan her, og så kan vi til gengæld vende den her sådan her. Ikke også? Vi sætter lidt tættere på hinanden. Så, ja, det var godt. Rød, som er herovre, hun var den, der ligesom bare havde mindst lyst til at prøve det her, og det er fordi, hun har følt sådan en lille bitte smule mere konfliktsky end de andre. Så I kan se her, der fravalgte hun at prøve at kravle op i den der kasse, som har en ret høj kant. Man skal virkelig gøre sig umage. Det fravalgte hun altså at gøre. Det betyder ikke, at hun ikke vil gøre det lige om lidt, men det er bare forskellen i psyken. Så nogle gange, når I sådan tænker, hvordan finder du ud af, hvordan deres psyke er, Jeanette? Jamen, det gør jeg blandt andet med sådan nogle øvelser her, og ser, hvem tør hvad. Og der ved vi, at lysergrøn er den modigste, lyserblå er også modig, men han tænker ikke så meget over det, som I kan se, han gør det bare. Det er sådan lidt labradorsind, vil jeg kalde det. Det går sgu nok, tænker han. Rød er den mindst risikovillige, gul, som er her. Hun er okay risikovillig, men
dog ikke ekstrem, men lige nu er hun meget, meget sulten. Lige nu er hun meget, meget, meget sulten, eller hun kan meget, meget, meget godt lide det her, i hvert fald. Ikke også? Det kunne hun ikke lide, da jeg prøvede første gang, der synes hun måske ikke, at det var det mest spændende. Men nu har hun besluttet sig for, så prøv at se, om jeg kan lokke hende til at gå over på den her, der gynger lidt. Kan I se det? Den gynger lidt, og se, om vi kan få hende til at være modig nok til at træde op på den. Så hun vil gøre det, men hun er ikke den mest risikovillige i kuldet. Sådan umiddelbart, hvis jeg skulle bedømme, så vil jeg sige, at valpe som drengene tilfældigvis i det her kuld, lysegrøn og lyseblå, er nok dem, der egner sig bedst til børnefamilie, hvor der sker rigtig meget. Rigtig meget, som der nu engang gør, når det er en børnefamilie. Fordi de er mest risikovillige. De bliver ikke så nemt skræmte og er modige osv. Det betyder ikke, at hvis man har nogle lidt mere beherskede børn, at man måske ikke kunne tage en af de andre. Det kan vi snakke om, hvis I henvender jer. Og de er stadigvæk alle fire til salg. Utroligt dog. Der er ingen, der vil have jer. Nej, der er ingen, der vil have jer. Sådan må jeg bare blive boende hjemme i jeres mor. Jo, så må jeg bare blive boende hjemme i jeres mor. Ikke også? Jo. Det er rigtigt. Og den nævner jeg, selvom at han er så glad for mennesker lige nu, lys og blå her, så er det primært, forskellen I kan se lige nu, er primært, at han ikke har andet at lave, hvor mod de andre, de går rigtig meget op i at finde det der mad der. Godt lys og grøn. Ja, du er så super modig, ikke også? Du er så super modig. Ikke også? Jo. Og du er faktisk også super modig. Jo, det er du. Du er også lys og blå super modig. Og I andre, I lærer det, ikke også, tøser? Så tøserne er denne her gang lidt mere tøsede. Så nogle gange er det drengene, der er tøsedrenge, ikke også? Og nogle gange er det pigerne, der er tøsedrenge. Tøser. Hvad så? Har I fundet det hele? Har I fundet det hele? Åh, vi er glade, fandt I også moren. Ej, Gud, hvor var vi heldige. Jeg for søren fandt også moren. Det var heldigt. Som I kan se, når de nu her ikke ligesom er mere mad, så bliver de også lige så imødekommende og opsøgende, som lige så blå. Ikke også? Sidder du der, Rød? Sidder du lige der? Ja, kan du lige sidde der? Så er du lige ventet på, at jeg skal bare på dig. Ja, vi er så dybde. Vi får mange kysser. Så var vi heldige. Vi får mange kysser. Ja, pas nu på. Og det her, det er jo sådan lidt glat at gå på de her kasser her. Og det er både godt og skidt, fordi det er godt at gøre det i kort tid. Det er ikke godt at gøre det i lang tid, fordi de spænder for meget kroppen. Men lidt er godt. Så sådan lige, at vi bruger måske 10 minutter i alt på at bevæge os rundt på de her vakkelvårende glatte ting. Det synes jeg er rigtig, rigtig sundt. De får brugt en masse sener og muskler, ikke også? Jo, det gør I, jeg er så dygtig. Men så skal man også lade dem komme ned og gå på noget, der er skridsikkert igen. Der var lige nogen deroppe, vi ikke havde set. Det var da godt. Ja, det var da godt. Skal vi holde øje på ham her? Boghalsen her. Ja, han godt. Du skal gå den vej ned, ikke? Kan du gå ned her? Ja, det kan du godt. Sådan der. Man kan også lave lidt lyde på den. Ja, man kan også lave lyde på den. Hvis nu man for eksempel lavede lydene samtidig med, at der var mad, så ville det faktisk hjælpe dem til at synes, det var endnu mere positivt at høre lydene. Men i stedet for at bruge mad, så kan jeg bruge mig selv og sige, hvor synes de er sjovt. Så det vil sige, at jeg selv udstråler glæde. Det var godt. Nå, nok for det. Nu skal vi have stop, så kroppen kan få ro.